så er der en anden bonus, nemlig angsten for en givende rolle i vores liv. Ja, altså som jeg sagde helt i starten, så er det også, at stress, det handler i virkeligheden om angst, at vores angst bliver udløst. Men det, der sker, det er jo, at vores angst, den bliver fjernet fra alle vores handlinger. Men til gengæld, når vi kigger ud og tænker, hvad er det for en forandring, jeg godt vil mærke, vil have i mit liv? Jamen, så er det klart, når vi kigger på det, at man gerne vil tabe sig, eller hvad det nu drejer sig om, så kommer angsten. Men jo mere angst vi bliver for de mål, vi tænker, at vi godt kunne tænke os at foretage i vores liv, jo mere er det faktisk en hjælp til os om, at det er det, vi skal gå efter. Det vil sige, at angsten bliver faktisk en vejviser. Så i stedet for at blive en bremseklods, der hele tiden dukker op og hele tiden bremser os på vores vej, så bliver det faktisk en hjælp i stedet for. Noget, vi kan sige, okay, her er jeg bange, når jeg tænker på det her mål. Det er, fordi jeg rigtig gerne vil det. Så angsten bliver faktisk en, der hjælper os med at gøre det, der ligger os på hjerte, at være mere et autentiske og få realiseret det, der virkelig betyder noget for os. Fordi det, der betyder allermest, det er det, der gør os allermest bange. Og det er så den måde, at angsten faktisk bliver til en guide i stedet for en bremseklods. Hvilken potentiale for den store indre ro rummer denne viden om angsten for den enkelte? Jamen først og fremmest så kan man sige, at hver gang man mærker, at man bliver stresset, eller angst, som jo egentlig er det samme, vi bruger bare et andet ord om det, så ved vi, hvad der er, der sker. Og det giver en helt anden ro, fordi vi ved, okay, min krop virker på den her måde. Det er en mekanisme. Jeg er simpelthen kommet for langt i forhold til, hvad jeg har fokuseret på, siden den er blevet udløst. Den anden ting, det er jo også, at i dag er frygt jo blevet et rigtig stort tema. Og det er klart, det er det, fordi at der sker så store forandringer i samfundet og i vores verden. Så når vi skaber et samfund, hvor vi hele tiden kræver de her store forandringer, og det gør vi jo, fordi på en eller anden måde, så får vi jo stadigvæk accepteret det, og så er vi indirekte med til at støtte det, så vil det udløse angst hos nogen. Det er ikke alle, fordi vi er jo alle sammen individuelle. Så hvornår angsten bliver udløst, det er lidt forskelligt fra person til person. Men når der sker de her store forandringer i vores samfund, så vil det udløse angst i en eller anden større grad. Og det er altså fordi, at vi går ind hele tiden og ikke respekterer vores krop. At vi ser de her angstbølger, de her frygtbølger. Det er ret slående, at det forholder sig sådan, at når vi laver små handlinger, så når vi faktisk mere, end hvis vi bare knokler på. Man kan godt blive lidt ked af at høre, at det er sådan, det forholder sig, men i virkeligheden er det jo en win-win-situation. Det er det, fordi at løsningen på stress, nemlig Kaizen, det er samtidig opskriften på succes. Så det betyder, at hvis du forestiller dig en mønt, hvis stresssiden, du vender den op af, så vil succesen vende nedad. Men hvis du vender mønten, så vil stressen vende nedad, og den vil ikke være der. Men til gengæld vil succesen være der. Og det er en anden succes. Det er en let opnået og enestående succes. Så den er anderledes end den succes, vi kender i dag, hvor man sådan skal knokle sig til den. Og hvor man tit også kommer til at fejle. Og den her type af succes er helt anderledes end den, vi får, efter vi har haft travlt og lavet flere store indsatser for at nå i mål. Men andre bruger brugt evolutionen som handlemåde for at nå i mål. Ja, fordi det er jo nemt. Og det, der er ved det, det er, at man når sit mål. Også selvom at det er stort, og selvom man tænker, det bliver ikke det her liv. Det må blive om fem liv. Så når man stadigvæk sit mål. Og det, der er jo også er fantastisk ved det, det er, at du behøver ikke at tage alle dine traditionelle halvdårlige venner med hen på vej mod målet. Du behøver ikke at være trodsig. Du behøver ikke at blive vred. Og så bruge det som, brændstof for at komme hen til målet. Du behøver heller ikke at være jaloux. Vi kan have tendens til at tage nogle andre venner i hånden for at nå vores mål. En af dem kan for eksempel være vrede. At vi ser, der er en anden en, der kan, så vil man også selv. Det eneste, det gør, det er at aktivere kamp- eller flugtreaktion. Man kan også bruge den traditionelle, som meget bliver lovpriset, det her med, at vi skal være modige. Men modige, det driver os også over i innovation og aktiverer igen kamp- eller flugtreaktion. Så kan vi også bare være trodsige, og det gør nøjagtigt det samme.
Eller vi kan vælge en helt anden metode, det er simpelthen at give op, eller få det snakket ihjel. Og det er netop frygten, der snakker, angsten, der snakker, som jo er blevet aktiveret. Så kan angsten komme til at snakke det ihjel, og så ender vi med ikke at gøre det. Og der er Kaizen altså den, der ligesom kan gøre, at du kan kappe alle de her venskaber, og så tage den i hånden i stedet. Så det er altså en succes, som er helt anderledes, end hvordan vi er vant til at gøre det, men som gør, at du kan slippe alle de her tanker. Noget andet, du også kan slippe, det er hele det her spørgsmål omkring selvtillid, som har noget at gøre med, hvor gode er vi til at handle og opnå noget. Men det kan du droppe, fordi alle kan lave kaizen. Fordi det er så enkelt, og fordi det er skræddersyet på den måde, det er. Så hele tanken om, hvor meget selvtillid du har, det kan du droppe. Det er det samme med selvværd. Vi måler os jo meget, hvor er vi henne i samfundet, hvor mange ressourcer har vi, hvor mange egenskaber har vi, hvad kan vi finde ud af? Det er fuldstændig ligegyldigt, fordi alle kan finde ud af at lave en handling på 1 minut. Og den handling vil jo være så enkel, så du behøver slet ikke at tænke på dit selvværd eller din selvtillid. Den vil være så enkel, så alle kan gøre det. Og dermed så har du faktisk slået af med en masse tanker og en masse tvangsægteskaber og tvangsvenskaber, som du egentlig ikke behøver. Så på den måde kan man sige, at i og med, at man når sit mål, og det bliver ustresset, og man har energi undervejs, så slipper du samtidig for alle de her tanker. Så du får en helt anden fred i dit hoved. En tryghed i din krop, som er svær at beskrive. At du bare ved, at det bliver til noget. Det giver noget helt andet. Det giver lige pludselig mening så at være i live og gå efter nogle ting, fordi man ved, at det bliver til noget. Tid er en størrelse, som vi i den grad kæmper med i dag. Hvordan løser Kaizen udfordringen med tid? Det gør det jo i forhold til, at vi ikke får presset os selv, fordi vi ikke laver så store handlinger. Men det er også, fordi vi bliver meget bedre til at prioritere. Når jeg sidder her og fortæller om Kaizen, så kan man måske logisk se, okay, det virker. Men hvordan føles det for kroppen, at det virker? Det er en følelse, som faktisk er meget svær for mig at beskrive, men det giver en helt anden ro. Og det giver altså, at der er mere mening med livet, fordi at det, man kaster sig over ved hjælp af den metode, det bliver til noget. Og det betyder også, at når man får den erfaring, ikke bare med sit hoved, men også mærker i sin krop, hvordan det er at nå sine mål på den her måde, og i hele taget klare mange ting på den her måde, så vil man begynde at blive mere kritisk med, hvad det er, man giver sig i kast med. Det vil sige, at ens valg bliver mere og mere autentiske. Fordi det giver lige pludselig ikke mening at lave en masse ting, som egoet eller hovedet tror, at man skal. Netop fordi det bliver til virkelighed, så begynder det lige pludselig at... Nå nej, det blev jo til virkelighed, når man står ved målstregen. Men hvor vigtigt var det så for en lige at krydse den målstreg? Det bliver lige pludselig meget tydeligt for en, fordi man kommer i mål. Og på den måde så begynder man lige så stille at vælge mere med hjertet. Så er det ikke bare et spørgsmål om, at man slipper ud af at være stresset og have travlt, men man begynder at foretage nogle autentiske valg, som gavner sjælen og hjertet. Du har også et begreb, der hedder handle- og hvilebalance. Hvad går det ud på? Hvordan løser Kaizen det? Jamen i dag der har vi jo sådan en kæmpe ubalance, som hedder, at først så skal vi lave en stor forandring over rigtig kort tid. Innovation, som vi nogle gange kommer til at tro er den eneste måde at handle på. Det vil sige, at vi kommer til at jagte det her med at få gjort noget. Samtidig så er der jo også et andet system indbygget i kroppen, og det er, at vi har brug for hvile. Og i og med, at vores handling den er så hård ved os, faktisk hård ved kroppen og hård ved psyken, så bliver hvile egentlig sat op på en piedestal. Så hvis man har tid til at hvile sig, hvis man har tid til at nydelse, hvilken form den er i, så er det ligesom... Så er det prestigeværdigt, så er det noget, man ser op til dem, som har rigtig meget tid til at hvile sig eller nyde. Men problemet er, at det er jo egentlig en ubalance. Først så jagter vi, at vi skal handle og klare en masse ting, og så bagefter så jagter vi, at nu skal vi også hvile, og nu skal det være luksus, og nu skal det være nydelse. Men hvis man går ind og bruger Kaizen og gør det mere og mere i sit liv, så vil man opdage, at det med at handle, det bliver slet ikke hårdt mere. Så det vil sige, at i stedet for det at handle og hvile, så er det faktisk 100% optankning. Du tanker op og får et boost mentalt ved at bruge Kaizen. Du får en succes og en glæde ved de små ting, du gør.
og du har en anden energi, fordi du ikke hele tiden brænder dit krudt af. Så hele dit handlespektrum af dit liv, det bliver faktisk meget mere nydelsesfuldt. Fordi at lave et minut, det er lidt ligesom at lave en lille ting i sin sommerferie, mere end det er det her hverdagsræs, som vi kender. Så på den måde så kan man sige, at når man begynder at bruge Kaizen, så bliver den her skarpe kontrast udlignet, jo mere man gør det. Og på den måde så bliver hele dagen lang nydelse og hvile, fordi at Kaizen er så let og netop ikke energikrævende for vores krop at lave. Kan du prøve at uddybe lidt mere, hvordan det er at leve med Kaizen sådan 95%? Ja, altså den bedste måde at beskrive det på, det er ligesom om, at det var sommer, bare hele året rundt. Så hvis du forestiller dig, at du står midt i din sommerferie, og du skal egentlig bare hygge dig den dag, selvfølgelig er der nogle små praktiske ting, men det er rimelig overskueligt, så for eksempel at få taget opvasken i sommerhuset. Sådan føles det at lave Kaizen. Den ro og fred, der er ved det. Og så samtidig at vide, at alle de mål, som betyder noget for dig, dem arbejder du stadigvæk på, og de bliver til noget. Så det er simpelthen den her følelse af at have sommerferie, og så samtidig også trygheden i, at det du rigtig gerne vil, de mål du har sat dig, dem når du også samtidig. For at illustrere, hvor kraftfuld Kaizen er, så vil du gerne fortælle os om de tre største drømme, du har nået ved at bruge Kaizen. Ja, altså hvis jeg skal starte med sådan et helt konkret mål, så var det for eksempel det her med at holde mig i form i forbindelse med, at jeg skulle føde min datter. Fordi jeg ville gerne blive ved med at dyrke sport, så det gjorde jeg. Og jeg endte med at få kejsersnit, og eftersom jeg også er særlig sensitiv, så er det noget, som er lidt bøvlet, fordi der er en masse smerter forbundet ved det. Men jeg brugte Kaizen, og 2 måneder efter jeg havde fået kejsersnit, så var jeg i samme form som før jeg blev gravid. Og det var altså takket være Kaizen. Så har jeg også et andet mål, jeg har nået, og det var, at jeg simpelthen har kommet ud af min depression med det. Og dengang jeg gjorde det, så gjorde jeg det sådan lidt mere ubevidst. Jeg brugte det lidt som en nødløsning. Men jeg gjorde simpelthen det, at jeg stod der og tænkte, da jeg var blevet bevidst om, at jeg var deprimeret, og havde fået mig selv hele vejen ned, allerdybest ned, hvor jeg kunne få mig selv, så kunne jeg begynde at komme op igen, og det brugte jeg Kaizen til. Og det jeg gjorde, det var, at jeg brugte faktisk kun 5 sekunder hver dag på at nå mit første mål, jeg satte mig. Og da jeg så havde nået det efter et par måneder, så begyndte jeg at sætte mig andre mål, og på den måde så fik jeg faktisk arbejdet mig ud af min depression. Og det betød, at jeg ikke skulle have terapi, jeg skulle ikke have piller eller noget som helst. Det var kun Kaizen og mig selv og min egen intuition til, hvilket mål skulle jeg starte med først, som gjorde, at jeg faktisk fik mig selv ud af en depression. Det sidste mål, som jeg havde tænkt mig, at skulle fortælle om her i dag, det handler om min vibration, altså hvad vi tiltrækker i forhold til loven om tiltrækning. Og jeg har arbejdet meget intens med det her, siden jeg startede mit firma op. Og når jeg kigger tilbage for et år og 3 måneder siden, hvor jeg rigtig startede med at arbejde på min vibration, der lå jeg, hvis man kender det der billede, hvor man går fra 0 til 1000 med sin vibration, der lå jeg helt nede på 115, som hedder 4, altså frygt. Jeg gik rundt og var bange for, at alting skulle gå galt. Og nu er jeg oppe på 782. Altså det, man kalder for enlightenment eller consciousness, at man er bevidst og har en kærlig attitude over for alting. Så det kan meget være svært at tro, men det er sådan, det virker, og det er fordi Kaizen er det ligesom at cykle ud af en cykelsti uden nogle bakker. Det går bare lige ud. Hvorfor skal man vælge at bruge Kaizen? Man skal vælge at bruge Kaizen, fordi at man gerne vil tage sig selv alvorligt. Fordi hvis man ønsker at give sit liv mening, så bliver man også nødt til at tage sig selv alvorligt. Og med det så mener jeg også at vælge det, som ligger en på hjertet. Det, som man rigtig gerne vil. Og det handler jo om den her slidte kliché om, at livet er kort. Men det er livet jo. Og så derfor giver det meget mere mening, hvis man ved, at man når sit mål. Og hvis man får valgt et mål, som betyder rigtig meget for en. Og så er der selvfølgelig alt det her med, hvis man gerne vil slippe for alt det her med at være nervøs og angst og stresset, så skal man selvfølgelig også vælge det. Det vil sige, hvis man vil gerne have en helt anden ro ind i sit liv, man vil gerne have en tryghed ind i sit liv og
en helt anden form for sundhed, som vi jo ikke kender til i dag, fordi vi hele tiden lader være med eller undlader at respektere kroppen. Mm. Persinde er faktisk løsning, hvis man sidder i saksen. Ja, fordi nogle gange så kan man jo sidde i sit liv og tænke, okay, der er en kæmpe stor forandring, som jeg burde foretage. Det kan bare være enormt svært at gøre, og det er det jo netop fordi, at kamp- eller flugtreaktionen den bliver aktiveret. Og der kan man i stedet for at gå på kompromis med sin sjæl og bøje den, så kan man realisere det alligevel ved hjælp af kaizen. Og på den måde så kan man også bruge det til, hvis man vil lave de her store, rigtig store forandringer i sit liv, så kan man bruge kaizen i stedet for at sige, det bliver ikke til noget, det er ærgerligt, at man så må lide. Men der går kaizen ind og kan hjælpe her også. Hvis man sidder og føler, at man sidder i saksen, så er det faktisk vigtigt, at man tager det alvorligt og får gjort noget. Fordi det er faktisk livsnødvendigt for os, at vi lever i overensstemmelse med vores værdier. Så hvis vi har af en eller anden forskellig årsag har taget et valg om at leve på en bestemt måde, men vores værdier de peger i en anden retning, så er det faktisk vigtigt, at vi får skubbet os selv over i den retning. Fordi ellers så går det ud over vores sjæl, altså så knækker sjælen, så bliver vi meget kede af det, og har det ikke godt med os selv, og er ikke tilfredse med vores liv. Der er jo nogle ting, som kan være virkelig svære at få gjort, eller man kan blive syg, eller man skal til et vigtigt arrangement med sin arbejde, som man ikke kan springe fra. Hvordan kan kaizen hjælpe på det? Hvordan kan man bruge det? Robert Moore, han har udviklet 6 forskellige kaizen-redskaber. Og de er sådan en karakter, så de selvfølgelig, ligesom kaizen i sig selv, drager fordel af vores psyke, hvordan vi fungerer psykisk, og hvordan vi kan booste os selv. Og der kan de her redskaber simpelthen gå ind og sørge for, at hvis du er syg, for eksempel, at du så stadigvæk kan lave kaizen, og du stadigvæk kan lykkes med dit mål. Hvordan kan man komme i gang med at bruge kaizen? Det bedste at gøre, det er at tage et mindre mål, altså noget, som for eksempel tager omkring en halv time, som man rigtig gerne vil have bliver realiseret. Og så skal man starte med, det kan du gøre allerede i dag, at bruge 1-2 minutter på at starte på det her mål. Og når du gør det, så vil du mærke en masse følelser komme op, fordi når man hører om kaizen og kamp- eller flugtreaktionen, så kan der godt dukke en masse forskellige følelser op. Man kan blive vred over, at kroppen er på den måde. Man kan også blive ked af det, fordi at det bliver lige pludselig tydeligt, at vi har egentlig lavet et samfund, som ligger meget langt væk fra, hvordan vores krop fungerer på mange punkter. Det kan også godt være, at du synes, det er enormt fjollet eller pinligt at skulle lave så lidt. Og der er det vigtigt, at du prøver at være bevidst om, hvad er det for en reaktion, du har? Hvad er det for en attitude, der kommer frem i dig? Og så må du pleje den. Det gjorde jeg selv i starten, da jeg startede med at bruge det her meget bevidst. Det synes jeg simpelthen, det var så fjollet. Så jeg gjorde simpelthen det, at jeg blev simpelthen så vred, så jeg brugte 20 minutter bagefter på at skælde ud over, at jeg ikke måtte få lov til at lave mere end 2 minutter. Og der er det altså vigtigt, at man tager ansvar for sin proces og giver plads til, hvad det nu end er for en attitude eller reaktion, man har, når man hører om det her og går i gang med det. Hvis man vil have hjælp til at komme i gang, så har jeg en gratis online workshop, som ligger inde på min hjemmeside, freetofly.dk. Og der får man simpelthen noget hjælp til, hvordan kan man komme i gang, hvordan kan man få planlagt sit kaizen-projekt. Og så får man også noget støtte undervejs. Så det kan man gøre. Hvis man derimod gerne vil lidt mere end det, så kan man tage min nye e-bog, som kommer her i eftersommeren. Og den går det ud på, at man simpelthen kommer ud af det gule segment, altså ud af stresskøen, sådan så man bruger kaizen til at komme over i det grønne segment, altså blive mindre stresset, få stressen ud af sit liv, og samtidig også lære at blive bedre til at få prioriteret, hvad det er, der betyder noget for en, og få det realiseret på sigt selvfølgelig, hvis man vil bruge kaizen til det. Så hvis man gerne vil endnu mere, så kan man altså benytte sig af den e-bog. Du henvender dig også til virksomheder, fordi at kaizen er en meget alsidig metode. Du bruger det selv i dit firma, og har fået stor ros af din sidste mentor, fordi du var så effektiv. Hvis du går tilbage til Einar Baldursson i artiklen fra den 20. februar, som vi også har snakket lidt om,
tidligere interviewet, så kommer han også med en meget betydningsfuld udtalelse, når det kommer til stress og arbejdsmarkedet. Han siger, hvis man vil have mere produktivt i Danmark, vil det at begrænse stress være en af den mest åbenlyse vej at gå. Hvad er din kommentar til det? Det er han fuldstændig ret i, og det er jo fordi, at Kaizen, det ikke bare handler om at få begrænset stresset, men det vil på sigt, som man får det indført mere og mere i sine arbejdsopgaver, fuldstændig eliminere stress. Og det er netop det her med, at stress og succes faktisk er hinandens modsætninger. I virkeligheden så hersker der en illusion, når det kommer til vores arbejdstid og hvad vi kan nå. Hvor i består illusionen? Jamen, der hersker sådan en idé om, at hvis vi arbejder mindre, eller bruger mindre tid på vores arbejdsopgaver, så bliver vi mindre produktive, så får vi lavet mindre, så bliver vi også nødt til at sætte lønnen ned, fordi vi får solgt mindre eller tjener færre penge. Men det er slet ikke sådan, det hænger sammen. Hvis vi bruger mindre tid på vores arbejdsopgaver, så bliver vi faktisk mere effektive. Og så vil vi faktisk få frigjort nogle ressourcer, som virksomheden så kan bruge på andre ting. Jeg har sådan observeret mit eget arbejde, fordi jeg selv i mit arbejde jo bruger Kaizen. Og nogle af de betragtninger og erfaringer, jeg har gjort mig, det er faktisk, at selvom jeg har delt det meget op og brugt en længere periode på at nå et bestemt arbejdsopgave og få den lavet, så har jeg faktisk sparet 25% tid, hvis jeg lægger alle de små bidder sammen. 25% tid, det er rigtig meget tid. Det tid kan man bruge på at optimere endnu mere i sin virksomhed eller gøre andre tiltag, man ønsker at gøre. Så derfor er det der med, at man, det at man bruger mere, altså laver en mindre indsats på sit arbejde, at det skulle skade virksomheden, det er en illusion, som simpelthen ikke passer. Hvordan hjælper du virksomheder til en sund og produktiv virksomhedskultur? Jamen, jeg tager ud til virksomheder og holder foredrag og selvfølgelig oplyser om Kaizen. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg laver en skabelon til den enkelte virksomhed til, hvordan man kan indføre Kaizen i arbejdsopgaver. Så på den måde så kan man ligesom få vendt det hele om, sådan så man bliver meget mere effektiv inden for en lang række af arbejdsopgaver. At gå fra at bruge innovation til at bruge Kaizen er en omstilling. Hvilke muligheder har man for at få hjælp til det af dig? Der er forskellige muligheder. Altså, hvis man bare vil snuse til letheden, det her med at skulle omstille sig fra, at noget skal være hårdt til det skal være let, det er nogle gange noget, man lidt skal give sig selv lov til at lege lidt med. Og hvis man vil det og samtidig sætte skub på sin personlige udvikling, så har jeg et kort online forløb, kun 2 uger, hvor man kan gøre det. Hvis man derimod gerne vil arbejde mere med at komme i gang med at bruge Kaizen på sine projekter, og samtidig også arbejde med sin vibration, så har jeg et 6-ugers forløb, hvor det er det, vi laver. Vil man gerne være fuldstændig ligesom mig, altså have sommer hele året rundt, og have et 95% Kaizen-liv, hvor man er autentisk og har ro og tryghed, så har jeg et mentorforløb på 5 måneder, som man kan deltage i. Hvor kan man få fat i oplysninger og finde dig henne? Det kan man inde på min hjemmeside Free to Fly. Mm. Der under begrebet sand succes, der er simpelthen alle mine produkter. Og jeg har lavet det sådan, at det alt sammen foregår online. Så uanset hvor man er, eller hvor travlt man har, så kan man være med og finde sit liv rundt. De her kurser, du holder, hvor foregår det? Her i Lemvig, eller? De foregår kun online. Online. Tak fordi du ville fortælle os om Kaizen. Selv tak.